Olivia, 2-2 i dagens topkamp her på hjemmebane mod HB Køge. Hvad var det for en kamp, der var i? Det var en topkamp, som vi havde forventet, med to gode hold, der gerne vil spille fodbold og dominere spillet. Så var det en kamp med mange dueller og nogle store chancer. Ja, det her med duellerne og det her nærkamp og sådan ting. Du var selv impliceret i en tidlig i situationen i kampen, hvor en af deres spillere sparker derned direkte efter en situation. Hvordan oplevede du egentlig det? Jamen, jeg føler, at jeg tager bolden fra hende, og så løber jeg egentlig videre og spiller den ud på kanten, tror jeg. Og så kan jeg mærke, at der er noget, der rammer mit ben bagfra. Jeg kigger om, og så kan jeg se, at det er hende, der prøver at sparke ud efter mig. Nu har jeg ikke set den igen, men jeg vil mene, det er et rødt kort, når hun sparker ud efter mig. Ja, der er ikke blevet fløjtet der. Det må næsten komme lidt bagpå dig, tænker jeg. Ja, så jeg mærker noget bagfra. Det burde jeg ikke, når jeg har spillet bolden videre. Så lige umiddelbart, uden at se den igen, så vil jeg mene, der er rødt. Næste gang i næste weekend, så er det jo så HB Køge igen. Det er en sjov sammensætning med det her kampprogram. Det gør måske, at man har lært hinanden at kende lidt bedre i forhold til næste weekend. Eller hvad tænker du? Ja, altså lige præcis. Vi ved, hvad de kommer med nu, og det kan vi forberede os lidt på. Og så egentlig så tænker jeg, at vi skal holde mest fokus på os selv, men det er da rart nok at se, hvad de kan nu her i dag. Og med tanke på, at vi får et sent mål og får det her 2-2 til allersidst, skal vi så være glade for at få det ene point i dag? Det ved jeg ikke. Jeg synes, kampen bølger lidt frem og tilbage. De har nogle chancer i første halvleg, og vi kommer med bedre med i anden halvleg. Og så har jeg selv en i overtiden, der lige så godt kunne have gået ind, og så vi har fået alle tre point.